Cefaly er en ny metode til at behandle og forebygge migræne og hovedpine, som tager fat der, hvor problemet opstår. Cefaly virker ved at påvirke nervesystemet, hvor migrænen eller hovedpinen starter fra. Den største gren af ansigtets følenerve går fra midten af hovedet ud til panden. Det er her Cefaly sættes på. Cefaly kan bruges både til behandling og som forebyggelse. Som behandling påvirkes nervesystemet med højfrekvente impulser, der reducerer smerteimpulserne i nervecentrene. Som forebyggelse kan man ved at anvende Cefaly 20 minutter hver dag reducere antallet af migræneanfald. Her påvirkes nervesystemet med lavfrekvente impulser, som ændrer niveauet for, hvornår man får hovedpine. Migræneanfaldene bliver sjældnere, mindre kraftige eller forsvinder helt. Cefaly kan nu også købes i Danmark. Teknikken har allerede nu hjulpet tusindvis af mennesker til at få reduceret antallet af migræneanfald og blive fri for brug af medicin. Du kan vælge at leje Cefaly, før du køber.